So it's funny to play a black bad guy, huh? I like playing what? Så står den ikke rigtig ud. Færdig ikke rigtig. Han lader igen fuldstændig sammen. Man møder mange mærkelige mennesker. Jeg vil gerne have 2 koldletter. Du spiller jo hovedrollen i Vinterbergs nye film, Jagten, hvor du spiller Lukas. Kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvad det er for en karakter? Jo, Lukas er en mand, der er ved at finde fodfæste igen, efter hans liv har været lidt turbulent. Han er blevet skilt. Den skole, han arbejder på som skole, den er lukket. Og det har han egentlig gået sådan lidt i stå sidst på. Men han har så begyndt at finde fodfæste og fået job igen i en børnehave. Og muligvis også fundet en kvinde, som passer til ham. Og muligvis ved at få lidt mere kontakt til sin søn. Så vi møder ham på et tidspunkt, hvor hans liv er sådan på vej tilbage. Lukas! Hej! Kigger du lige ind et øjeblik? Det vigtige er på, at filmen handler ikke om mand er skyldig eller ej. Altså, vi er ikke i tvivl om, at han ikke har gjort noget. Det er jo... Anklager er jo altid voldsomme, hvis de er usande. Men hvis det er så ordentligt, det handler om at have rørt sin bedste vens barn, så kan man næsten ikke overskue konsekvenserne af. Det er ligegyldigt, hvad man vil stille sig op og sige. Det vil kun lyde som undskyldning, hvis folk allerede har en mistanke. Det er en meget, meget, meget ubehagelig situation. Men det smukke det er jo selvfølgelig, at vi kan sagtens sætte os ind i de andre karakterer også. Vi forstår godt den angst, der kommer med. Vi kan også godt forstå, at hvis barn har sagt det, og der er nogle andre, der har hørt noget andet, så er det altså slemt. Så vi har altså en film at gøre, hvor alle karaktererne har ikke nødvendigvis vores sympati, men i hvert fald vores forståelse. Men jeg ved, Thomas har sådan virkelig væg til væg møder hernede. Min dags første halvdel af dagen. Og jeg tror, at din er nogen det samme. Dansk presse. Jeg er fransk i halvanden tid. Og hvad sker der så? Så synes jeg, at vi skal nå til klokken 6. Jeg kan ikke sige dig. Hvordan ser din kalender ud hernede? Jamen det tror jeg er nogenlunde det samme. Vi har ikke lige matchet det nu, men vi skal lave nogle ting sammen, så har vi nogle separate ting. Men det handler jo meget om netop at sælge filmen og til udlandet. Og det skal Thomas mere end jeg gør. Og gøre opmærksom på den. Så vi arbejder rigtig meget, det gør vi. Og det er måske meget godt for os, fordi når man ikke har en film med i festivalen, men man alligevel er her, så er det lidt hårdere for leveren måske.